om lidt byder vi på eventyr med Harrison Ford og Sean Connery i Indiana Jones og Det Sidste Korstog. Også mere til Sean Connery, der jo spiller Indys far i thrilleren The Hunt for Red October 22-30. Programmet præsenteres af Trivago.dk. Trivago sammenligner hotelpriser på nettet. Hotel Trivago. Programmet præsenteres af Viaplay. TV, sport og film online. Programmet præsenteres af Head & Shoulders. I Harboøre kæmper Harvard og Christine en svær kamp mod kræsenhed. Hvad sagde hende? Ingen kød, ingen sovs. Min holdning til kræsne børn, de findes ikke. Hvordan smager de? Ej, du må ikke spytte alt ud. Der er lang vej hjem. Køkkenkrisen tirsdag kl. 21 på TV3 og på viaplay.dk. Peters hus har været til salg i 7 måneder. Hvis det ikke bliver solgt nu, jamen, så er jeg på transaktion. Indretningsekspert Louise Lermann og tømreren Ulrik Foss har 2 dage til at forvandle boligen. Hjælp, mit hus skal sælges. Mandag kl. 20 på TV3 og via Play.dk. Programmet præsenteres af Dyrup. Coca-Cola Zero præsenterer Masterchef Familiefavoritter. Masterchef Familiefavoritter præsenteres af Coca-Cola Zero. Det er lørdag, og her på TV3 er Sean Connery klar i thrilleren The Hunt for Red October 22-30. Derefter kan du se eller gense alle ugens intriger og dramaer i Paradise Hotel. Men først svinger vi pisken igen her i Indiana Jones og Det Sidste Korstog.